Hilsner til lille søde Danmark fra udlandet, hvor man har været i så mange år, at man dårligt nok kan tale dansk. Det vil sige, at mit ordforråd er gået sådan rimeligt i glemmebogen, kan man sige. Og noget helt andet er, jeg ved slet ikke, hvor jeg skal hverken starte eller begynde eller noget som helst med det her emne her. Men jeg snakkede med en god gammel dansk ven i går, og det viser sig så, at i Danmark, der ved man ikke om det her. Så da jeg ikke sådan lige ved, hvor jeg skal starte, så lad os bare starte med det slideshow, som jeg har sat op her, som burde være et realitetscheck, hvad det her emne angår. Alle de her firmaer, som I nu ser på skærmen, de er allerede på en decentraliseret blockchain, der hedder BSV Blockchain, og man bør helt klart, uden tvivl, gå hen og, lad os bare kalde det, uddanne sig selv ved at gå hen på bsvblockchain.org og så simpelthen læse løs alt, hvad man kan på den side. Der er fuld sving i digitaliseringen. Om man vil det eller ej, det kan være fuldstændig ligegyldigt, men det tror jeg nok godt, vi alle sammen godt ved et eller andet sted, uanset hvor meget vi prøver på at komme udenom det. Så er det nok noget, vi godt ved alle sammen, ja. Så her ser I alle de firmaer, der allerede er på den her BSV blockchain. Og nu siger jeg noget, som kommer til at lyde helt tosset. Den bitcoin, som hele verden kender, er den først og fremmest jo kommet til at kende igennem medierne. Sådan så selv dem, der overhovedet ikke er interesseret i noget crypto, alle sammen godt ved, at bitcoin det er en crypto, ja. Men så kommer det helt sindssygt her. Den bitcoin er en stor, det er nok en af de allerstørste finansielle kriminelle ting, ud over dem, der sidder på toppen af bankerne, som man så på engelsk kalder banksters. Ja, bare for at gøre det lidt sjovt, ikke? På lidt samme måde er det sket i den her bitcoin-kreation, at jeg gider slet ikke, jeg vil hellere lade være undgå at komme ind i det teknologiske, der er jeg heller ikke overhovedet ekspert, sådan så jeg kunne forklare alting properly, men der er en masse ting, jeg godt kunne forklare, som jeg godt forstår, men som det kan være lige meget, fordi man skal bare gå ind og læse på den her side her, og så være klar over, at her der er noget, som virkelig, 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 virkelig er decentraliseret. Det vil sige, at der er ikke nogen, der ejer det. I modsætning til alle de penge, som vi går rundt og har, de er alle sammen på en eller anden måde linket til den amerikanske Federal Reserve, som er den, der står for dollaren. Federal Reserve er privatejet, og der har vi så The Banksters. Der begynder hele historien, som vi slet ikke skal komme ind på her. Men det vil så sige, at alle de digitale penge, der kommer fra de forskellige regeringer, som jo alle sammen selvfølgelig er infiltreret af denne her sådan magt, jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal sige det, uden at det skal komme til at lyde fuldstændig konspiratorisk, altså, men det er, hvad det er. Udover at der så viser sig at være denne her sådan blockchain, BSV blockchain, som er løsningen til folket i verden, at vi skal simpelthen bare, det er noget så simpelt for os, at vi skal simpelthen bare vide det her, og dermed så skal vi gå hen og begynde at veksle nogle af vores penge til det her BSV, og så skal vi simpelthen begynde at bruge det. Du kan allerede tjene de her penge. De penge, som vi har rundt omkring i verden, har haft hele vores liv, det er simpelthen bare, jeg ved ikke lige helt præcis på dansk, men jeg vil gå ud fra, at jeg ved, at man på dansk har to ord, penge, og så er der valuta. Og det lyder rimelig tilsvarende på engelsk, der har man nemlig penge, money, og så er der valuta currency. Det viser sig så, at alle de penge, som vi har i verden, som alle sammen er linket til the Federal Reserve, dollaren, at det ikke er penge, men kun valuta. Og der kunne man jo så godt sige sådan, du ved, hvis man altså jeg bruger virkelig bare, lad være med at gå i dybden på noget som helst, det her, det er så faktisk grunden til, hvorfor at det her valutasystemer, vi har i verden, hvorfor de modarbejder folket. Altså, tingene bliver ved med at stige og sådan noget der, men vores værdi af vores såkaldte penge stiger ikke, og vores løn stiger heller ikke, og så videre. Der er så mange ting der også at komme ind på, men det behøver vi slet ikke at komme ind på. Det vigtige her er, at der er noget, der hedder BSV Blockchain, som simpelthen er sat sådan,
at der er sgu ikke nogen, der kan gå ind og ændre ved det. Det er noget, der respekterer folks privatliv, men som samtidig også er, hvad man kalder transparent, fordi at man kan gå ind, og hvis man har grund nok til at tro, at enten en regering eller en eller anden institution eller et eller andet menneske laver et eller andet kriminelt, jamen så kan man, du ved, gå ind og så grave i dybden og så finde frem til, hvor alle de her transaktioner de kommer fra, hvor de går hen og så videre derudaf. Så det respekterer privat, hvad hedder det, privacy, privat, hvad ved jeg på dansk. samtidig med det er transparent, samtidig med det er decentraliseret. Så fordi at det er et teknologisk system, som er, jeg har slet ikke styr på ordene på dansk, som er, hvad hedder det, det er grænseløst belastbar. Det vil så også sige, at som det begynder at blive at komme ordentligt i brug, jamen så adapterer det sig, hvad hedder det, det tilordner sig, eller hvad man kan kalde det på dansk, gradvist til, at det bliver benyttet, og det hele det vokser og vokser og vokser og grænseløst, og det vil så også sige, at værdien af denne her sådan, mønt, som tilhører det her system, de her penge her, de også har en grænseløs værdi, som vi kommer til at se i de næste, det ved jeg ikke, 4 år, 5 år, 6 år derudaf, som flere mennesker kommer til at bruge det. Problemet, hvad problemet det er, at medierne ikke snakker om det, fordi medierne i bund og grund er også under den magt af de der banksters der. Og det er jo så ikke en trussel for regeringer, tværtimod, men det er en trussel for de der banksters, fordi at de jo er nogle rigtige gangsters. Når vi begynder som mennesker at bruge det her system, og der kommer nok mennesker ombord til at bruge det her nye, noget så kloge, vise pengesystem, jamen så ender det selvfølgelig med, at regeringerne også, om man så må sige, bliver nødt til det, men det vil de hellere end gerne, ud over kun lige dem i regeringerne, der er korrupte, de vil så selvfølgelig ikke, fordi at man kan ikke være korrupt på det her system. Det er jo det. Altså, så man kan sige, det kommer til at udrense alle institutioner og hvad der ellers eksisterer for korruption og kriminalitet og den slags, samtidig med, fordi det er decentraliseret, jamen så mister man ikke sin frihed i hvad der angår penge. Fordi det også er transparent, så er der heller ikke noget med, at man bare sådan kan tjene en masse sorte penge og stikke af med hvad man burde betale i skat og sådan noget der. Altså, men der som regel kender vi mennesket og verden. Den skal nok finde en eller anden form for et eller andet, den kan bruge som penge, om det bliver guld eller sølv eller hvad det gør, som er uden for det her system. Selvfølgelig, sådan noget eksisterer altid. Men det vigtige er, at mennesket derude får lov til, at vi alle sammen får lov til at bevare vores frihed, og at vores regeringer og institutioner går hen og arbejder på en transparent måde. Det er det, der er pointen med hele det her system. Og det er ikke en crypto. Det er på ingen måde en crypto, men det er den originale Bitcoin. Den er så endt med at hedde Bitcoin SV, på grund af hele den der kriminalitet, der skete med den Bitcoin, som hele verden kender. Så det er noget her, man selv bliver nødt til at gå ind og uddanne sig selv om. Hvad jeg lige bliver nødt til at sige er, at jeg fandt ud af også i går aftes, at det danske sprog, hvor Finansministeriet har tons af sider om hele det her emne, om at vi har i det danske sprog, har man ikke de rigtige ord til at tale ordentligt om det her teknologi her. Så det er sådan et kæmpe emne, de her kørende, hvor at de prøver at finde ud af, hvad for nogle ord, og hvordan der vil lede sig, og hvad for nogle ord kan vi bruge eller finde på for at kunne tale om det her. Fordi for eksempel, bare for at give et eksempel, på engelsk er der noget, der hedder commodity. Og når noget er en commodity, jamen så går det hen og har en sand ægte pengeværdi. Og det er også derfor, at det her system her, det er en commodity i sig selv, netop også fordi det er grænseløst og så videre der i sin belastbarhed og sådan noget. Og derfor så gør det, at den mønt, der sidder på det her system, som så har en grænseløs værdi, det gør så, at der hele det her system er en commodity, jamen så går det hen og bliver penge, men på dansk er der her, det her problem, at når man oversætter ordet commodity, så bliver det til råvarer. Og jamen, man kan jo ikke kalde en teknologi for en råvare, det er jo sådan helt åndssvagt. Og det er så ikke det eneste ord, så der vil jeg bare lige sørge for, at I ved dem af jer, der virkelig, og jeg håber virkelig bare, at det bliver alle, og I spreder den her video. Og jeg har ikke brug for nogen followers, så I må meget gerne pirat downloade den, og så uploade den til jeres eget, om det er Instagram eller YouTube, eller hvad det er, I bruger det fuldstændig ligegyldigt, så længe af den her video. Så længe den her besked, I kan også bare lave jeres egen version af hele måde, det er lige meget. Men så længe det her, det kommer ud til folket, fordi at vi er nødt til at være
virkelig en masse, der bruger det her system. Ja. Og så her, alle de her billeder især, det er alle de firmaer, der allerede er på det her system. Altså, jeg kan slet ikke komme over, at man ikke ved noget om det i Danmark, og at man er så fixeret på nogle få cryptos, som jo i bund og grund alle sammen er centraliseret, fordi dem, der har kreeret dem, har adgang til systemet, og kan gøre, hvad de vil med det. Og værdien stiger kun i det, at der er flere og flere mennesker, der køber de her latterlige cryptos. Og hvad er det så, bekendt nok? Jamen, det er jo så det, man kalder en Ponzi, et pyramidefirma-agtigt ting. Det er jo det, det så er i bund og grund. Og det er det her nemlig ikke. Her der går det ud på nogle andre ting. Så hvis man gerne vil bevare sin frihed, og dermed også være i stand til at få gang i sin finansielle og økonomiske frihed, jamen så er det her den eneste løsning i vores digitalisering. Det her, det går hen og gør. Det her system går hen og gør digitaliseringen til en, hvad hedder sådan noget på dansk, en opportunity. Ja, der har vi lige et ord, jeg ikke lige kan huske på dansk. men en stor en gang i livet chance, som gør, at man lige pludselig kan komme ud af det der hamsterhjul der, hvor man simpelthen bare knokler de fleste timer af sit liv væk, for så alligevel altid og er nødt til at blive ved. Og det har aldrig nogen ende, altså. Og det skal vi ud af. Og vi skal heller ikke risikere det der med, at de der infiltrerede regeringer, at de kommer til at give os alle sammen en eller anden form for digitaliseret valuta, som så gradvis, som årene går hen og bliver mere og mere og mere reguleret og kontrolleret, og hvor det til sidst ender med, at vi kommer til at leve ligesom i Kina alle sammen, og så kommer man ud for, nu har jeg ikke lige det perfekte eksempel, men lad os bare sige, du må sgu ikke købe flere bøffer i den her måned, fordi vi synes, du har købt nok af bøffer. Og så alle de der løgnhistorier med klimaet og sådan noget der oveni, selvfølgelig, det er jo så grunden til, at man ikke må købe bøffer, men det kan også være, så vi synes, I har drukket nok alkohol i den her måned, så I kan ikke købe, altså, og I kan heller ikke spare penge op, fordi at alle skal have det samme beløb hver måned, så der er ikke noget med, at I bare kan leve fattigt i den her måned for at have mere i næste måned. Nej, fordi hver måned så bliver beløbet fornyet, og det kommer til at være det samme beløb hver måned. Altså sådan nogle åndssvage, sindssyge ting. Altså nu er det måske nogle dårlige eksempler, jeg giver, eller på nogle dårlige måder, men selvfølgelig vil vi ikke risikere sådan noget der. Altså, selvfølgelig vil vi gerne have vores frihed. Vi vil gerne få lov til at være voksne, fornuftige mennesker, der styrer vores liv selv. Sådan der. Simpelthen bare sådan. Så her er det bsvblockchain.org. bsvblockchain.org er det jo så. Og så lige husk det der med, at der er nogle af de der ord, som når I har sådan en browser der, som så mange jeg kender i Danmark har, at den oversætter automatisk, så skal man bare lige vide, at de her ord der, ja, at de bliver oversat til nogle ukorrekte ord på dansk, som commodity, der går hen og bliver til råvare. Når det er en teknologi, vi snakker om, så kan det selvfølgelig ikke være en råvare. Så sådan nogle ting skal man lige vide, sådan, så man er i stand til at følge med i den her oversætning, man så får af den side. Og selvfølgelig alle dem, der kan læse engelsk perfekt nok, jamen er genialt nok, ikke? Det er simpelthen bare op til os at begynde at bruge det her system. Begynde at tjene penge på det, langsomt overføre det ene, det andet, det tredje. Det kommer også til at være, og det er allerede i gang, som digitaliseringen er i gang, så er det også allerede i gang, at det her det er en ny form for internet, kan vi sige. Hvor at en ny form for internet kommer til at køre hen over den her blockchain, og det gør så også, at de nye platforme, som allerede eksisterer, hvor man kan begynde at tjene de her penge og sådan noget der, altså jeg bruger det allerede, jeg betaler hister her lidt med det, og tjener en bitte smule af det her, hister her også og sådan noget, og det er simpelthen, hvis man forestiller sig for eksempel, så er der sådan noget som Instagram, ja, og der eksisterer allerede en platform, der hedder lamint.io, som ligner Instagram lidt, men der er så bare den forskel, at du kan vælge, at folk skal betale eller ej for at se dine billeder, videoer, hvad det ellers er, du uploader. Og der kan du selv vælge, hvor meget eller hvor lidt de skal betale, og du kan tage det helt ned på 0,03 cent, for eksempel, fordi at det er mikrotransaktioner og så videre derudaf. Det vil også sige, at de allerfærdigste mennesker i verden kan være med til at bruge det her system og så videre, og det åbner op for en hel masse ting.
Og det, der gør, at mynten på det her system, som jo så er den originale bitcoin, der hedder Bitcoin SV, som så er forkortet BSV, det, der gør, at den stiger i værdi, det er ikke, hvor mange mennesker, der køber den her mønt. Det er i det hele taget alle de digitale transaktioner, der begynder at ske. Det er det, der får, det er hovedsageligt det, der får værdien til at stige på det her system. Og som I kan se, alle de firmaer, der allerede er på, og det er nogle store firmaer oven i det hele, ikke? Så ja, det burde være et realitetstjek i sig selv, vil jeg nok sige. Og så netop også, fordi det ikke er en crypto, jamen så alt det der pludderplader, som jeg hører fra Danmark om, at det bruger alt for meget energi og sådan noget der. Jamen nej, det er ikke en crypto, det her. Det fungerer på en helt anden måde. Så ja, det er simpelthen bare om, at folk får lov at vide om det. Og så er der nogle punkte. For eksempel ved jeg, at i Danmark er der en punkt, der hedder My Banker, som tillader, at du kan have dine BSV, og så kan du have en anden ligesom lomme, eller hvad man skulle kalde det, hvor du kan forbinde denne her sådan, app med din nuværende almindelige valutabankkonto. Så det er ikke engang noget med, at man simpelthen bare giver det ene op for det andet. Nej, man kan bruge begge dele, og så, du ved, er man klar til, du ved, de ting, der sker, og sådan noget der, og man begynder at lave sine ting på de her nye systemer, og jeg skal nok sørge for at poste links under denne her video på YouTube, så hvis I ser den på Facebook eller et eller andet andet sted, jamen, så sørg for, at I er inde på YouTube og kigger ned i hvad hedder det, beskrivelsesfeltet nedenunder, fordi der vil jeg dele nogle af de her links, blandt andet den der bsvblockchain.org og ja, nogle af de her sådan, platformer, som i hvert fald dem, jeg selv bruger indtil videre. Altså, ja, jeg behøver ikke at sige så meget her, men vi slutter af med en sang, som jeg har skrevet, netop fordi, at der er alt for mange mennesker i dag, der er blevet så ødelagt oven i hovedet af internet, og måden tingene på internettet er sat op på, at de simpelthen ikke engang kan koncentrere sig længe nok om at læse. Altså, så vi behøver slet ikke at komme ind på ideen om, at folk recesserer, nej, fordi man er så vant til i Danmark, at regeringen og kommunen, det er mor og far eller noget i den stil der. Altså, morfar for voksne kalder jeg det. Så man hører simpelthen kun på, hvad kommunen og regeringen og nyhederne siger, og man double-checker, triple-checker, quadruple-checker overhovedet ikke sine ting af andre kilder. Og hvis man endelig slår noget op, jamen så slår man bare de platforme op, som hører til hele det der system der. Altså, så det kan simpelthen ikke nytte noget. Så ja, men det er, hvad det er, og nu ved I lidt om det, og så er resten så selvfølgelig op til jer selv. Og her kommer så den sang, som jeg har skrevet netop til alle de mennesker, som har brug for at få informationer ind via underholdning. Det lyder helt tosset, men ja, sådan er det gået hen og blevet. Så ja, her kommer sangen. All for one, the emoji kind of fun. We got BSV, 4-5, the evil ones can't hide. 666, they crave revolution fix. 7-8, but it's too late. And 9, they're too far behind. 10, they'll never ever rule again. We got 1, digital gun. 2-3, dead fiat money. 4-5-6, we don't need tricks. 7-8, thank Nakamoto. Number 9, we're no longer blind. And 10, hear the chorus, my friend. Your data's for you to own on PSV. Every bit that you have sown, yeah, you'll be free. Your data is for you to own, have the power. Every bit that you have sown grows by the hour. We got 1, digital gun. 2-3, dead fiat money. 4-5-6, we don't need any tricks. See that they ultra, thank you Nakamoto. Number 9, we're no longer blind. And 10, we do the chorus again. Your data's for you to own on PSV. Every bit that you have sown, yeah, you'll be free. Your data is for you to own, have the power. Every bit that you have sown grows by the hour. 1-2, Craig comes for you. 2-3,
but you still won't see. 4 or 5, you take a Bitcoin dive. And 6, you need a brain fix. Masete, 8, he's Satoshi Nakamoto. And 9, he's all anti-crime. He's a 10, now do the chorus again. Your data's for you to own on BSV. Every bit that you have sown, yeah, you'll be free. Your data is for you to own, have the power. Every bit that you have sown grows by the hour. Who cares if the world is flat or spun? I'm telling you, blockchain is one. We got 1 digital gun, 2, 3 dead fiat money. 4, 5, 6, we don't need any tricks. Siete, 8, thank you Nakamoto. Number 9, we're no longer blind. And 10, we do the chorus again. Your data's for you to own on PSV. Every bit that you have sown, yeah, you'll be free. Your data is for you to own, have the power. Every bit that you have sown grows by the hour.